i det hul, hvor han krøb ind. Rødøje kaldte på rynkeskin. Hør nu den lille rødøje snak. Kom op her og dans med døden, nak. Øje for øje og tand for tand. Hold nu takten, nak. Er man først død, det ej gælde kan. Held på vagten, nak. Finte for finte og stød for stød. Løb med det samme, nak. Åh, fejl sigtede den blinde død. Straffen dig ramme, nak. Dette er beretning om den store strid, som Rikki Tikki Tavi ganske ene udkæmpede gennem badeværelserne i den store bungalow i Shigauli-distriktet. Skrædderfuglen Darcy hjalp ham, og moskusrotten Shushundra, der aldrig kommer midt ud på gulvet, men altid lister om langs væggene, gav ham gode råd. Men Rikki Tikki klarede selv den egentlige kamp. Han var et desmodyr, en mangust, med hale og hårlag omtrent som en lille kat, men hoved og sind som en lækat. Øjnene og den lille restløse snudespids var lyserøde. Han kunne klø sig selv, hvor som helst det passede ham, med hvilket som helst af de fire ben, forben som bagben, ganske som han fandt det for godt. Han kunne rejse hårene på sin hale, til den lignede en flaskerenser. Og når han pilede gennem det lange græs, lød hans kampskrig. Rik-tik-tik-tik-tik-tik. Rik-tik-tik-tik-tik. En skønne dag blev han af flodens sommeroversvømmelse skyllet ud af den hule, hvor han boede i sammen med sine forældre. Vandet bar ham, spruttende og sparkende, med til en landevejsgrøft. Der fandt han en lille tot sejlende græs og klamrede sig fast. Så mistede han bevidstheden. Da han kom til sig selv, lå han i det varme solskin midt på en havegang, sølet og sjasket, så det var en gro, og hørte den lille dreng sige, har han død mangust? Nu skal vi lege begravelse. Nej, sagde hans mor. Lad os tage den ind og tørre den. Den er måske ikke helt død endnu. De bar ham ind i huset, hvor en mægtig stor mand tog ham mellem tommel og pegefinger og sagde, at død var han ikke, bare halvkvalt og druknet. Så pakkede de ham ind i vat og varmede ham, til han åbnede øjnene og nøs. Nå, sagde den store mand, en englænder, der lige var flyttet ind i huset. Vær nu forsigtig, så I ikke skræmmer ham. Så vil I se, hvad han finder på. At skræmme en mangust er måske det drøjeste arbejde her i verden, fordi den er så rasende nysgerrig fra snude til halespids. Alle Desmers dyrs motto er, løb hen og find ud af det. Og Rikki Tikki var en ægte mangust, hvad det angik. Han undersøgte vattet og blev klar over, at det ikke var ved at spise. Han løb en tur rundt om bordet, satte sig på bagbenen og ordnede sin pels, kløede sig og sprang op på den lille drengs skulder. Du skal ikke være bange, Teddy, sagde drengens far. Det er nu hans måde at indlede et venskab på. Åh, den kilder mig under hagen, sagde Teddy. Rikki Tikki kiggede ned mellem drengens hals og krave, snusede ham i øret, klatrede ned på gulvet, hvor han satte sig til at gnide snuden. Ej, du store, sagde Teddys mor, og det er et vildt dyr. Mon ikke den er blevet så tam, fordi vi var gode mod den. Sådan er alle manguster, sagde hans mand. Hvis Teddy bare lader være med at trække den i hagen eller sætte den i bur, så har vi den hele dagen løbende ud og ind af stuerne. Lad os give den noget at spise. Så gav de Rikki Tikki en lille stum råt kød. Rikki Tikki syntes, at det var dejligt, og da han havde spist op, gik han ud i solskinnet på verandaen, hvor han rigtig kæmmede pelsen for at få den tørret til bunds. Så befandt han sig bedre. Der er flere ting at finde ud af i det her hus, sagde han til sig selv, end en hel familie kunne nå at undersøge i hele deres levetid. Her bliver jeg og ser på sagerne. Han tilbragte hele dagen med at strejfe om i huset. Han er nær at drukne sig selv i badekarne. Han dyppede snuden i blækket på skrivebordet og brændte næsen på den store mands cigar, da han klatrede op på mandens skød for at se,
hvordan man bare så ad med at skrive. Da det blev mørkt, løb han ind i Teddys barneværelse for at finde ud af, hvordan petroleumslamperne blev tændt. Og da Teddy gik i seng, klatrede Rikki-Tikki op til ham. Men han var en urolig sengekammerat, fordi han måtte op og undersøge hver eneste ting, han hørte hele natten lang, og prøve at opdage, hvorfra alle lydene stammede. Teddys forældre kom ind for at se til deres dreng lige før de gik til ro, og Rikki-Tikki sad vågen på hans pude. "Ej, jeg kan ikke rigtig lide det," sagde Teddys mor. "Han finder måske på at bide drengen." "Ah, det kunne aldrig falde ham ind," sagde faren. "Teddy er bedre vogtet med den lille fyr, end hvis han havde en blodhund til at passe på sig. Hvis der kom en slange ind i barneværelset nu..." Men Teddys mor ville ikke høre nogen tale om noget så skrækkeligt. Tidligt den næste dag kom Rikki-Tikki ned til morgentid på verandaen, ridende på Teddys skulder. Han fik banan og æg, og skiftedes til at sidde på skødet hos dem. En hver velopdragen mangust håber på, en gang ved lejlighed, at blive husmangust, og få mange stuer løber omkring i. Og Rikki-Tikkis mor, hun havde i sin tid selv boet hos generalen i Chigovli, havde omhyggeligt indprintet Rikki, hvordan han skulle opføre sig, hvis han nogensinde fik noget at gøre med hvide mænd. Bagefter gik Rikki en tur ud i haven for at blive klar over, hvad der var at se. Det var en stor have, kun halvt dyrket, med rosen, buske så store som lysthuse, med citron- og appelsintræer, bambuskrat og en tæt skov af højt græs. Rikki-Tikki slikkede sig af munden. Det er et storartet jagtdistrikt, sagde han, og halen fik flaskerenser brus ved tanken. Han pilede op og ned af gangene, snusede hist vejret her, til han hørte nogle meget bedrøvede stemmer i en tjørnebusk. Det var Darcy, skrædderfuglen og hans kone. De havde lavet en yndig rede ved at samle to blade og sy dem sammen i randen med bastfiber, hvorpå de havde fyldt posen med bomuld og dun. Reden svejede hid og did, mens de sad på dens rand og græd. "Ja, hvad er der i vejen?" spurgte Rikki-Tikki. "Og vi er så fortvivlet. En af vores små faldt ud af reden i går, og nak ud den." "Ja," sagde Rikki-Tikki. "Det var da sørgeligt. Men jeg er fremmed her, forstår I. Hvem er nak?" Darcy og hans mage svarede ikke, men trykkede sig blot langt ned i reden, til fra det tætte græs om buskens rødder kom en dæmpet vislen, en istende ond og grusom lyd, der fik Rikki-Tikki til at springe to fod lige tilbage. Og fra græsset steg tomme for tomme Naks hoved og gabende brættestel. Nak, den store sorte kobra, 5 fod lang fra tungekløft til halespids. Da han havde hævet en tredjedel af kroppen op fra jorden, blev han stående således svejende frem og tilbage, som en løvetands dunbolle, der gyngede i vinden. Han så på Rikki-Tikki med sine onde slangeøjne, som aldrig skifter udseende, hvad slangen end tænker på. "Åh, hvem er Nak?" sagde han. "Jeg er Nak. Den store gud Brahma gav hele min slægt dette mærke, da den første kobra spredte sit hoved flat for at skærme ham mod solen, mens han sov. Se og frygt." Han gjorde sit hoved endnu fladere, og Rikki-Tikki så dobbeltmærket på hans nakke. Det lignede nøjagtigt indfatningen og næsebøjlen på et par gammeldags stangbriller. Et kort nu blev han bange. Men det er ganske umuligt for en mangust at være forskrækket ret længere gangen. Og skønt Rikki-Tikki aldrig før havde set en levende kobra, så havde hans mor ladet ham æde kødet af døde brilleslanger, og han vidste, at enhver voksen mangust havde i hvert fald en bestemt opgave her i livet, at dræbe og æde slanger.
Nak vidste også. Og inderst inde i hans kolde hjerne krøb angsten. Godt, sagde Rikki-tikki, og hans hale begyndte at svulme igen. Rent bortset fra mærkerne, så synes du måske, at det er rigtigt at æde små fugleunger, som er faldet ud af reden? Nak havde sine egne skumle planer og vågede over den mindste smule bevægelse i græsset bag Rikki-tikki. Han vidste, at det før eller senere betød døden for ham og hans familie at have en levende mangust i haven. Derfor ville han sløve Rikki-tikkis årvågenhed. Han sænkede hovedet en smule og drejede det om på siden. Nå, lad os tale lidt om din sag. Du æder æg. Hvorfor skulle jeg så ikke æde fugle? Bagved dig, bagved dig, bagved dig, sang Darcy, skrædderfuglen. Rikki-tikki var for klog til at spilde tiden med at vende sig om og glo. Han sprang så højt op i luften, som han kunne, og lige under ham fløj Nakainas hoved forbi. Det var Naks kone. Hun var krøbet om bag ved ham for at dræbe ham, mens han talte, og han hørte hendes rasende væs, da slaget fejlede. Han landede næsten over skrævs på hendes ryg, og havde han været en gammel mangust, ville han have vidst, at nu var tiden inde til at knuse hendes rygsøjle med et rask bid. Men han var bange for det frygtelige hårde bagslag af kobrahalen. Han bed ganske vist, men ikke dybt nok, inden han sprang væk fra den piskende hale og Nakaina, som var revet og rasende. Onde, onde Darcy, sagde Nak, og huggede så langt hans krop rakte op efter reden i tjørnebusken. Men Darcy havde bygget den for højt, til at nogen slange kunne ramme den, og reden svingede kun frem og tilbage. Rikki-tikki følte sine øjne blive røde og hede, og når mangustens øjne bliver røde, er den vred for alvor. Han satte sig på bagbenene med halen til støtte som en lille kænguru, mens han så sig om og pludrede af ejskab. Men der var Nak og Nakaina forsvundet i græsset. Når en slange fejler sit slag, siger den intet og viser intet tegn på, hvad den agter at foretage sig i næste omgang. Rikki-tikki brød sig ikke om at følge efter, for han var ikke sikker på, at han kunne klare to slanger på én gang. Derfor travede han op til græsplænen nær huset og satte sig til at spekulere. Det her var en meget alvorlig situation for ham. Hvis man læser i gamle naturhistoriebøger, vil man simpelthen forklare, at når mangusten under en kamp mod slanger bliver bidt af dem, løber den bort og æder en urt, som modvirker giften. Det passer ikke. Sejren over slangerne afhænger kun af dens hurtige blik og rappe fod. Det er slangehug og gifttænder mod mangust spring. Og da endnu intet øje har kunne følge slangens hoved, når den slår, bliver denne forklaring endnu mere eventyrlig end historien om trylleurten. Rikki-tikki vidste godt, at han jo kun var en meget ung mangust. Men det gjorde ham så meget gladere og stoltere af, at han havde kunnet unddrage sig et angreb bagfra. Det gav ham selvtillid. Og da Teddy kom løbende ned ad gangen, var Rikki-tikki klar til at blive kælet for. Men netop da Teddy bøjede sig ned, var der noget, som vred sig i støvet. Og en lille spinkel stemme sagde, "Fuck dig, jeg er døden." Det var Karait, den lille støvbrune slange, der elsker at ligge på jord med tykt støv over, og hvis bid er lige så farligt som kobraens. Karait er så lille, at ingen tager notits af ham. Derfor gør han så meget mere for at træde mod mennesker. Rikki-tikkis øjne blev atter røde, og han dansede hen til Karait med den mærkelige rokkende og svingende bevægelse, som var hans slægts arv. Det ser pudsigt ud, men det hele er en glimrende afbalanceret gang. Man kan flyve bort i hvilken som helst retning fra den, og det er en fordel, når man har med slanger at gøre.
Hvis Rikki Tikki blot havde vidst besked, så havde han også været klar over, at han nu var ved at foretage sig noget langt farligere end at slås med Nak. For Karait er så lille og snor sig så lynsnart, at Rikki ville få dens hugtænder i øje eller læbe, hvis han ikke straks fik bid lige bag slangehovedet. Rikki Tikki vidste det imidlertid ikke. Hans øjne var rødglødende, og han rokkede frem og tilbage, mens han så efter et godt sted at hugge tænderne i. Karait slog ud efter ham. Rikki sprang til side og prøvede at få et angreb ind, men det lille, ondskabsfulde støvgrå hoved fløj frem, og var kun en brøkdel af intet for at ramme hans skulder. Han måtte springe over slangekroppen, og dens hoved fulgte lige i hælene på ham. Teddy råbte op til huset. Skynd jer, kom og se. Vores mangus er op og slås med en slange. Og Rikki Tikki hørte Teddys mor skrige. Teddys far løb ud med en stok i hånden, men inden han nåede frem, var Karait faldet for langt ud en gang. Rikki Tikki havde taget chancen, var sprunget på slangens ryg med hovedet helt nede mellem forbenene og havde bidt så nær den snakke, som han kunne, inden han rullede sig bort. Bidet lammede Karait. Og Rikki Tikki skulle lige til at æde ham fra halen og op efter, som det er god bordskik ved mangustmiddag, da han huskede, at en fyldt bu giver en sløv hjerne, og at han måtte holde sig slank, hvis han ville have hele sin styrke og hurtighed i behold. Han gik hen og tog et støvbad under nogle buske, mens Teddy far slog løs på den døde slange. Hvad må det skal gøre godt for, tænkte Rikki Tikki. Jeg har jo klaret det hele. Så tog Teddys mor ham op fra støvet, knugede ham ind til sig og sagde, at han havde frelst Teddy fra døden. Teddys far påstod, at Rikki var sendt af forsynet, og Teddy så til med store forskrækkede øjne. Rikki Tikki var temmelig overrasket over alt den ståhej, som han naturligvis ikke begreb. Teddys mor kunne lige så godt have overvældede ham med kærtegn, fordi han havde leget i snavset. Men Rikki nød situationen. Ved middagsbord om aftenen, hvor han spacerede frem og tilbage mellem vinglassene, kunne han have forspist sig 3 gange i træk i de lækreste retter, men han huskede Nak og Nakaina, og skønt det var meget dejligt at blive klappet og kælet for af Teddys mor og sidde på Teddys skulder, blev hans øjne alligevel af og til røde, og så udstødte han sit lange kampskrig. Teddy tog ham med i seng, og ville absolut have Rikki Tikki til at sove under sin hage. Rikki Tikki var alt for velopdragen til at krasse og bide, men så snart Teddy sov, gik han ud på sin natterunde i huset, og løb i mørket lige på moskusrotten Shushundra, der kom listende langs muren. Shushundra er en lille forskræmt skabning. Han klynker og piber hele natten, mens han prøver på at tage sig sammen til at gå ud midt på stuernes gulve, hvor han dog aldrig kommer. Nej, dræb mig ikke, dræb mig ikke, sagde Shushundra næsten grædende. Dræb mig ikke, Rikki Tikki. Ah, tror du er en slangedræber, slår moskusrotter ihjel, spurgte Rikki Tikki hånligt. Nå, de som dræber slanger skal omkomme ved slanger, sagde Shushundra mere fortvivlet end nogensinde. Hvor kan jeg vide, om Nak ikke en mørk nat forveksler mig med dig? Det er der ingen fare for, sagde Rikki Tikki. Men Nak er desuden i haven, og der kommer du jo aldrig, ved jeg. Min fætter Shua og rotten fortalte mig, Shushundra stansede bræt. Ja, hvad fortalte han? Shh. Nak er alle vejene, Rikki Tikki. Du skulle selv have talt med Shua ude i haven. Ah, det gjorde jeg nu ikke. Nu må du fortælle mig det, og du må hellere skynde dig, Shushundra, ellers bliver du bidt. Shushundra sad stille og græd. Tårerne trillede ned af hans skæg. Ja, jeg er jo kun en ringe moskusrotte. Jeg har aldrig kunne tage mig sammen til at løbe midt ud i en studie.
jeg må ikke fortælle dig noget. Men kan du ikke selv høre, Rikki-Tikki? Rikki-Tikki lyttede. Huset var tyst som graven. Men han syntes, der var en anelse af en lyd et sted. En ganske savte skrætten. Så spinkel en lyd, som var den veps, der gik på en vinduesrude. Nej, det var den tørre lyd af slangeskæl over mursten. Nå, det er jo enten nak eller nakaina, sagde han ved sig selv. Jeg tror, de er på vej ind gennem afløbet fra badeværelset. Nå, du har ret, Shushundra. Jeg burde have talt med Shua. Han listede sig hen til Tettys badeværelse, men der var intet at se. Og så til Tettys mors badeværelse. Ved foden af den glatpudsede væg var der taget en mursten ud for at skaffe badevandet afløb. Og mens Rikki-Tikki sne sig langs murkarmen om badekarret, hørte han Nak og Nakaina viske sammen ude i månelyset. Når huset bliver ryddet for folk, sagde Nakaina til sin mage, så må han også forsvinde. Og så kommer vi atter til at herske over haven. Gå lydligst ind, og glem ikke, at du skal først bide den store mand, der dræbte Karait. Kom dernæst ud og giv mig besked, så kan vi sammen jage efter Rikki-Tikki. Nå, men er du vis på, at det kan betale sig at dræbe menneskene? Spurgte Nak. Ja, selvfølgelig kan det betale sig. Var der måske nogen mangust i haven, mens der ingen mennesker boede i huset? Så længe bungalowen står tom, er vi konge og dronning over haven. Glem ikke, at så snart hvor æg nede i melonbedet brister, hvad de vil gøre i morgen, så får vores børn brug for al den ro og plads, vi kan skaffe dem. Nå, ja, det havde jeg ikke tænkt på, sagde Nak. Nå, så går jeg nu. Men der er ingen grund til at jage Rikki-Tikki senere hen. Jeg dræber den store mand, hans kone og barnet, hvis jeg kan. Og så vil bungalowen stå tom, og så forsvinder Rikki-Tikki af sig selv. Da Rikki-Tikki hørte det sidrede han af had og raseri, så kom Naks hoved ind gennem hullet i væggen, fuldt af 5 fod lang, kold slangekrop. Så gal han var, blev Rikki dog forskrækket, da han så den kæmpe store kobra. Nak rullede sig sammen, løftede hovedet og så sig om i det mørke badeværelse. Rikki kunne skimte hans øjnes glitren. Ej, hvis jeg dræber ham nu, så kan Nakaina høre det. Og hvis jeg farer i hans nakke ude på gulvet, så har han alle fordelene på sin side. Ej. Åh, hvad skal jeg gøre? Tænkte Rikki-Tikki-Tavi. Nak svejede frem og tilbage en stund. Så hørte Rikki-Tikki, at han drak af den store vandkrukke, der blev brugt til fyldning af badekarret. Ja, det var godt, sagde slangen. Se da, Karait ikke blev dræbt, der havde den store mand en stok. En stok har han måske endnu, men når han kommer ind for at bade i morgen, så har han ingen stok med sig. Jeg vil vente her, til han kommer. Nakaina, hører du, hvad jeg siger? Jeg venter her i køligheden, til det bliver morgen. Men der kom intet svar udefra. Så Rikki-Tikki kunne regne ud, at Nakaina måtte være gået. Thank you.
rullede sig sammen inde i badeværelset, bugt for bugt, rundt om krukkens fod. Og Rikki-Tikki sad dødsen stille. En time senere begyndte han at flytte på sig. En muskel af gangen hen mod vandkrukken. Sådan. Nak sov. Og Rikki-Tikki betragtede nøje hans brede ryg og prøvede at finde ud af, hvor muligheden var størst for at få et ordentligt bid. Hvis jeg ikke knækker ryggen på ham første gang jeg får fat i ham, tænkte Rikki, så kan han stadigvæk slås. Og hvis han slås, så er det sket med mig. Han så på nakkens tykkelse under brillemærket, men det var mere end han kunne magte, og et bid nær halen ville kun ophisse nak. Nej, det må være hovedet, besluttede han til sidst. Hovedet oven for mærket. Og når jeg først får fat der, så må jeg ikke slippe. Så sprang han. Hovedet lå frit fremme fra vandbeholderens brede bu, og da hans tænder mødtes, skød Rikki sin ryg op mod svejningen på den røde lærkrukke for at holde slangens hoved nede. Det gav ham lige et sekunds ro, og han fik mest muligt ud af det. Så blev han hamret op og ned og ruskede som en rotte af hunde, frem og tilbage på gulvet, hid og did og rundt i store kredse. Hans øjne var røde, og han holdt fast, mens slangekroppen virvlede som en spændpisk over gulvet, væltede blikøsen, sæbeskålen og frotterbørsten og hamrede mod badekarrets jernsider. Han holdt fast og lukkede sine kæber mere og mere tæt, for nu var han sikker på at blive slået ihjel og foretræk af hensyn til slægtens ære at blive fundet med tænderne samlet. Han var svimmel, mørbanket og følte sig fuldkommen sønderslået, da der bagved ham lød et mægtigt tordenskræl. Et brændende hedt vindpust slog ham bevidstløs, og en flamme sved hans pels. Den store mand var vågnet ved støjen, og havde fyret begge sin jagtbøsses løb af mod nak lige bag brillemærket. Rikki-Tikki holdt fast med lukkede øjne. Han tvivlede ikke et sekund mere på, at det her var døden. Men kobrahovedet rørte sig ikke. Hvorimod den store mand løftede ham op til sig og sagde, det er atter, desmodyret Alice. Nu har den lille fyr også frelst os fra døden. Så kom Teddys mor ind med et meget hvidt ansigt og så resterne af nak. Men Rikki-Tikki slæbte sig op til Teddys soveværelse og tilbragte halvdelen af de resterende nattetimer med forsigtigt at ryste sin lille krop for at finde ud af, om han virkelig, som han ventede, var slået i 40-20 stykker. Da det blev morgen, var han meget stiv, men vel tilfreds med sit værk. Nu skal jeg have gjort regnskabet op med Nagaina. Hun bliver 5 gange værre end Nak, og ingen ved, hvornår de æg, hun talte om, brister. Ih, du forbarmende. Jeg må straks ud og snakke med Darcy, sagde han til sig selv. Uden at vente på morgenmaden, løb Rikki-Tikki ned til tjørnebusken, hvor Darcy sang triumfsang i vildensky. Nyheden om Naks død var ude over hele haven, for den tjener, der tog sig af morgenrengøringen, havde kastet liget ud i skarnkuglen. Ah, din dumme fjerdusk, sagde Rikki-Tikki knævent. Er det en tid at synge på? Nak, jeg døde, jeg døde, jeg døde, sang Darcy. Den tabre Rikki greb ham i hovedet og holdt fast. Den store mand kom med en bankstok, og Nak faldt i 2 stykker. Han vil aldrig mere, eller mine små. Ja, det er jo sandt nok, men hvor Nak er Ina? Spurgte Rikki-Tikki, og så sig meget overvågent om. Nak er Ina kom til afløbet fra badeværelset og kaldte på Nak, fortsatte Darcy. Og Nak kom ud på enden af en pind. Fejeren samlede ham op på enden af en pind og smed ham i skarnkuglen. Lad os synge om den store, den rødøjede Rikki-Tikki. Og Darcy sang af fuld strube.
Hvis jeg kunne få fat på din rede, så vil jeg vælte alle dine unger ud af den, sagde Rikki-tikki. Du kan ikke holde måde og gøre den rette ting i rette tid. Du er sikker nok deroppe i dit eget hus, men for mig hernede på jorden er det bitter krig. Hold nu op med den sang et øjeblik, Darcy. Jeg vil stanse sangen for den store, den smukke Rikki-tikkis skyld, sagde Darcy. Hvad er det, du vil mig, o dræber af den skrækkelige nak? For tredje gang, hvor er Nakaina? Ved skarnkuglen bag stallen for at græde over nak, stor er Rikki-tikki med de hvide tænder. Ah, blæse vær med mine hvide tænder. Har du nogensinde hørt, hvor hun gemmer sine æg? I melonbedet, i den ende, der er nærmest muren, hvor solen står på hele dagen, at det er uger siden, hun gemte æggene der. Og det synes du ikke, det var umagen værd at fortælle mig? Er det den ende, der er nærmest muren, siger du? Jamen, Rikki-tikki, du vil da ikke æde hendes æg. Ah, ikke just æde dem. Nej, Darcy. Men hvis du har den mindste smule sund fornuft levnet, flyver du straks hen til stallen og lader, som om din vinge er brækket. Få Nakaina til at jage efter dig hen mod den her busk. Jeg må ned til melonbedet, og hun kunne opdage mig, hvis jeg sådan uden videre gik derhen. Darcy var en lille indskrænket fyr med fjer på hjernen. Han kunne aldrig rumme mere end én tanke i hovedet ad gangen. Og lige straks synes han ikke, at man kunne være bekendt at dræbe Nakainas børn, fordi de kom ud af æg ganske som hans egne. Men hans kone var en fornuftig fugl, som vidste, at kobraæg i dag var det samme som kobraunger i morgen. Derfor fløj hun bort fra reden og lod Darcy blive tilbage for at varme ungerne og fortsætte med sangen om Naks død. Darcy lignede på mange måder et menneske. Hun flagrede hen foran Nakaina ved skarnkuglen og råbte, Åh, min vinge er brækket. Drengen inde for huset kastede en sten efter mig, så han brækkede min vinge. Hvorpå hun flagrede og baskede, mere fortvivlet end nogensinde. Nakaina løftede hovedet og vislede, det var dig, der advarede Rikki-tikki, da jeg ville have dræbt dem den dag. Du har sandelig valgt et dårligt sted at blive krøbling på. Hun kom glidende hen over støvet, hen mod Darcys kone. Drengen ramte min vinge med en sten, skreg hun. Udmærket, så kan det måske trøste dig lidt i din død at vide, at jeg skal nok gøre regnskabet op med drengen. Min mand ligger nu til morgen i skarnkuglen, men drengen i huset skal ligge lige så stille, inden det bliver nat. Hvorfor prøver du at løbe din vej? Jeg er jo ganske sikker på at nå dig alligevel. Se på mig. Se på mig, dit lille fæ. Men Darcys kone var for klog til at prøve på det, til en fugl, der ser en slange i øjnene, bliver så angst, at den ikke kan flytte sig af sted. Darcys kone baskede videre med så modig pip, uden en eneste gang at lette fra jorden, og Nakaina satte farten op. Rikki-tikki hørte dem komme af stien, som førte hen til stallene, og han styrte afsted til den ende af melonbedet, der lå nærmest muren. Der fandt han i den varme gødning over melonerne 25 æg, som var meget snedigt og omhyggeligt skjult. De var på størrelse med dværghønseæg, men havde hvidligt skind i stedet for hårskal. Det var ikke en dag for tidligt, sagde han, for han kunne se kobraungerne bag skinnet, og han vidste, at i samme nu, som ægget bræst, kunne hver især dræbe et menneske eller en mangust. Han blev toppen af æggene, så rask han kunne, og passede godt på at knuse kobrabørnene med sine tænder. Af og til kræssede han op i gødningen for at sikre sig, at han ikke havde glemt nogen. Omsider var der kun 3 æg tilbage. Rikki-tikki begyndte at klukke så småt af tilfredshed, da han hørte Darcys kone skrige. Rikki-tikki! Rikki-tikki! Jeg har ført Nakaina hen mod huset, og hun er slået ind på verandaen. Åh, skynd dig, hun dræber dem! Rikki-tikki knuste 2 æg
og tumlede gennem melonbedet med det tredje i munden så hurtigt han kunne. Derfra pilede han op til verandaen så hurtigt hans ben kunne bære ham. Teddy, hans mor og far, sad ved morgenmaden, men Rikki-Tikki lagde straks mærke til, at ingen af dem spiste. De sad som stenstøtter, og deres ansigter var helt hvide. Nagaina lå oprullet på matten ved Teddy's stol så nær, at hun let kunne nå drengens bare ben med et hug. Hun svejede frem og tilbage og sang sin triumfsang. Søn af den store mand, som dræbte Nag, vislede hun. Sid stille. Jeg er ikke red endnu. Men lidt. Sid ganske stille. Alle tre. Hvis I rører jer, slår jeg. Bliver I siddende, slår jeg også. Dumme mennesker, som dræbte min Nag. Teddys øjne var fæstnet på faren, og det eneste faren kunne gøre var at hviske. Sid stille, Teddy. Teddy, sid helt stille. Du må ikke røre dig, min dreng. For guds skyld, du må ikke røre dig. Så kom Rikki-Tikki faren og råbte. Vend dig om, Nagaina. Vend dig om og slås. Hver ting til sin tid, sagde Nagaina, uden at se til siden. Jeg skal snart gøre mit regnskab op med dig. Se på dine venner, Rikki-Tikki. De er stille og hvide. De er bange. De tør ikke røre sig ud af stedet. Og hvis du kommer et skridt nærmere, så hugger jeg. Se til dine æg, sagde Rikki-Tikki. Æggene i melonbedet nær ved muren. Skynd dig hellere ned og se på dem, Nagaina. Den store slange drejede sig halvt om og så ægget på verandaen. Giv mig det. Giv mig mit æg. Rikki-Tikki holdt ægget mellem sine forpoter, og hans øjne var blodrøde. Hvad giver du mig for et slangeæg? For en ung kobra? For en ung kongekobra? For den sidste? Uigenkaldet sidste af dem alle. Resten bliver et nu af myren i melonbedet. Nagaina snurrede helt omkring og glemte alt andet end det ene æg. Rikki-Tikki så Teddys far række en stor hånd frem, gribe Teddy i skulderen og hale ham tværs over det lille bord gennem tekopperne uden for Nagainas rækkevidde og i sikkerhed. Snit! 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 Rikki-Tikki! Rikki-Tikki! Lå Rikki-Tikki. Der er ingen, der frelst, og det var mig. Mig, der bed Nag i hovedet sidste nat i badeværelset. Så begyndte han at springe op og ned med alle fire ben samlet og hovedet sænket mod gulvet. Han smed mig frem og tilbage, men han kunne ikke ryste mig af sig. Han var død, inden den store mand blæste ham i to stykker. Jeg dræbte ham. Kom så, Nagaina. Kom og slås med mig. Du skal ikke få nogen lang enkestand. Nagaina så, hun havde mistet chancen for at dræbe Teddy, og at ægget lå mellem Rikki-Tikkis poter. Giv mig ægget, Rikki-Tikki. Giv mig det sidste af mine æg, så skal jeg forsvinde herfra og aldrig komme tilbage, bad hun og sænkede hovedets udspilede brilletegn. Ja, du skal forsvinde, og du vil aldrig komme igen.
for at du skal komme til at ligge i skarnkuglen hos Nak. Slå fra dig, enke. Den store mand er gået ind efter sin bøsse. Slå fra dig. Rikki-tikki sprang rundt om Nagaina og passede hele tiden på at være uden for hendes rækkevidde. Hans små øjne brændte som kulgløder. Nagaina samlede sig og slog efter ham. Rikki-tikki sprang op og tilbage. Atter og atter huggede hun, og hver gang ramte hovedet med et lille skrald verandagulvet. Og hver gang samlede hun sig på ny som en hærdet urfjeder. Så dansede Rikki i kreds for at komme bag hende, og Nagaina snurrede rundt for at holde sig ansigt til ansigt med Rikki-tikki. Det gik så hurtigt, at hendes hales raslen over kokosløberne på verandaen lød som tørre blades drift for vinden. Rikki-tikki havde glemt ægget. Det lå stadig på verandaen. Nagaina kom nærmere og nærmere hen til det. Endelig, mens Rikki-tikki trak vejret et øjeblik, fik hun det i munden, vendte sig mod verandatrappen og fløj som en pil ned ad havegangen med Rikki-tikki lige efter sig. Når en kobra løber for livet, sker det så lynsnart som smældet af en piskesnært hen over en hests ryg. Rikki-tikki var klar over, at han måtte fange hende nu, hvis han ikke ville risikere at skulle begynde helt forfra. Hun styrede lige ned mod det høje græs ved tjørnebusken, og midt under hele turen hørte Rikki-tikki, at Darcy endnu sang sit lille, tåbelige sejrskvad. Men Darcys kone var mere fornuftig. Hun flagrede ud fra reden, da Nagaina nærmede sig, og baskede med vingerne om slangens hoved. Hvis Darcy havde hjulpet til, var Nagaina måske blevet tvunget til at vende om. Nu sænkede hun kun brillemærket nærmere mod jorden og fortsatte. Men det øjebliks tøven bragte dog Rikki-tikki nærmere til hende, og da hun forsvandt ned i et rottehul, hvor hun og Nak plejede at holde til, lukkede hans små hvide tænder sig sammen om hendes hale. Han fulgte med hende ned, og det er kun meget få manguster, hvor gamle og drevne de end kan være, som bryder sig om at følge en kobra i dens hul. Der var mørkt i den snævre jordgang, og Rikki-tikki anede intet om, hvornår den ville udvide sig så meget, at Nagaina fik plads nok til at hugge. Han holdt fast som en vildler, spredte benene som bremser mod den varme, fugtige jordskråning. Så holdt græsset op med at bevæge sig ude for hulens indgang, og Darcy sagde, nu er Rikki-tikki helt ude af Saka. Vi må synge hans ligesang. Tapre Rikki-tikki er død, for Nagaina vil sikkert dræbe ham nede under jorden. Darcy sang en meget bedrøvelig vise, som han digtede på stående fod. Men netop, som han nåede den mest rørende strofe, dirrede græsset igen, og Rikki-tikki slæbte sig møjsommeligt ud fra hullet, helt tilsølet af snavs, og slikkende sig af munden. Darcy stoppede med et lille forundringsråb. Rikki-tikki rystede en masse støv af sin pels og nøs. Ja, så det er klaret, sagde han. Enken kommer aldrig ud mere. De røde myrer, som holder til mellem græsstråene, hørte ham og begyndte at marchere ned i hullet en efter en, for at se, om han talte sandt. Rikki-tikki rullede sig sammen i græsset og sov straks ind. Og sov til langt hen på eftermiddagen, for han havde haft en hård dag. Nå, sagde han, da han vågnede. Nu vil jeg vende hjem til huset. Du kan give Kors med en besked, Darcy, så han kan fortælle hele haven, at Nagaina er død. Kobbersmeden er en fugl, hvis stemme lyder nøjagtigt som støj af en lille hammer mod en kobbergryde. Grunden til, at han altid frembringer disse lyder, den, at han er offentlig udråber for enhver indisk have og fortæller samtlige nyheder til alle, der gider høre på ham. Da Rikki-tikki vandrede op ad havegangen,
hørte han kovrsmedens giv-agt-signal som en lille bitte middagsgong-gong, og derpå det taktfaste ding-dong-tok. Nak er død, dong. Nakaina er død, ding-dong-tok. Det fik alle havens fugle til at synge, alle frøer til at kvække. Til Nak og Nakaina åd lige så gerne frøer som småfugle. Da Rikki-Tikki nåede op til huset, kom Teddy, Teddys mor, hun var stadig meget bleg, for hun var besvimet ved tebordet, og Teddys far ud, og var nær ved at græde over ham. Den aften åd han alt, hvad han fik, til han ikke kunne proppe mere i sig. Han gik i seng på Teddys skulder, og der så Teddys mor ham, da hun sent om aften kom ind for at se til sin dreng. Han har frelst vort liv, og Teddys liv, sagde hun til sin mand. Tænk så, at han alene har frelst os alle sammen fra døden. Rikki-Tikki vågnede med et sæt, for mange Gustav sover meget lidt. Åh, og det er bare jer, yeah, sagde han. Hvad er det nu, I går og hænger med hovedet for? Alle kobraerne er døde, og hvis der skulle være flere, så er jeg her. Rikki-Tikki havde grund til at være stolt, men han tog sig i vare for ikke at blive overmodig. Og han passede den have, som det sømmer sig for en mangust, med tænder, muskler, spring og bid, til der ikke fandtes en kobra, som turde vise sit hoved inden for havegæret. Og ude i haven sang Darcy til hans ære. Synge formår jeg og sy. Dobbel min fryd, jeg fornyer. Toner jeg slynger mod sky. Stolt over huset, jeg syr. Over og under, så væver musik jeg. Så væver jeg huset, jeg syr. Moder, løft hovedet frit. Syng for de små uden nød. Undet er dræbt, ubestridt. Døden på jord ligger død. Rejsten, som lurer bag roser, er magtesløs, slængt på en møding og død. Hvor har befriet os? Hvor? Hvad er hans navn, så den en? Rikki, den tapper, den tro, Tikki med ild øjesten. Rikki, Tikki, Tikki, hin elfenbenstandede jæger med ild øjesten. Bring du ham fuglenes pris, udspil din hale med glans. Pris ham på nattergalvis. Nej, lad mig hellere. Stans. Hør, jeg besynger hin Rikki med ildrøde øjne og flaskerund svans. Men her afbrød Rikki-Tikki resten af sangen. Og det hele kvad er gået tabt.